Velkommen tilbage, YouTube. Vi kører... Wow, stopper du? Ja, for jeg skal skyde dem der. Fuck. Jeg piller den bare en efter en. Fuck, jeg er ramt. Hvor fanden står de også deroppe? Så jeg kan ned ved at læse, hvis du ikke bliver ramt. Det gør jeg også. Hvad skal jeg gøre, hvis jeg har brækket ben? Har du kraften ikke fået det igen, har du? Nej, det er... Jo, det... Jeg tror, det er benet. Jo, det er benet. Så var det gennemhuller hele bilen fra den ene side. Du bløder ikke, gør du? Nej, jeg bløder ikke mere. Ja, jeg fik en. Jeg bliver altså næsten nødt til at gå deroppe af. Ja, jeg er i gang med at skyde dem. Jeg prøver at rykke. Fuck, fik et dæk. Fuck, jeg brækket benet. Hvad gør jeg? Hvad skal jeg gøre? Og jeg er sådan ikke død nu. Jo, tror jeg. Jeg Ja, kravler der op. mangler lige en der, der mangler en. Sådan der. Jeg bliver i bilen fra den ene side af, der er gennemhullet. Og vend den trokken. Hop ind. Kan jeg ikke lige tage mit ben? For helvede, så tag dig sammen. Så læg dig ned bag trokken, når jeg siger det til stedet, så lidt der kravle rundt. Ej, jeg bliver altså lige nødt til at gå derop og kigge, hvad der er. Der er flere selvfølgelig. Fuck, der står en derovre og bandager. Og nogen står og kigger. Vi har sgu ikke fået dem endnu. Der var en helikopter. Skyd den. Og der er helikopter, hvor? Ja, helikopteren styrter. Fik dem. Shit. Hold da kæft. Er I en heldig? Nej, altså, der var en helikopter, der styrtede, så vi bare lige plukkede den ned. Nå. Kigger nogen, der er i live. Hey, de er der. Nå, okay. Det er ikke mennesker, der er i faldskærmene. Så det er bare faldskærm, der flytter. Og der var mennesker i fællesskabene. Det var der. Der er en tilbage, men det er Votningen, jeg har stadig. Votningen, jeg har stadig. Tillykke. Og der er en... Det ligner alt er der i. Der er stadig ikke nogen længere hernede. Ja, jeg kan godt se den. Hvordan? Jeg render lige og kigger i nogle af de her bodies her.
Markus? Markus?